følge et henrettelseshold og dødsdømte fanger i et fængsel i Missouri. What they do to us is certainly premeditated. A week in advance. I mean, they make a big routine of it. They have exercises that they conduct, mock-up exercises, to make sure that they do it right. De bruger tre sprøjter. En, der bedøver den dødsdømte, en, der stopper åndedrættet, og endelig en, der forårsager øjeblikkeligt hjertestop. Dokumentarprogrammet Henrettelse efter bogen. Onsdag 22.30 her på TV2. Når en hanknæler møder en hundknæler ved en fest eller et bal ude i byen, kunne man forestille sig en masse skæg og ballade. Men der sker ikke en pind. Hannerne sidder og sutter på deres bajere, og hunderne må finde sig i at være bænkevarmere. Hannerne har gode grunde ikke så travlt. Her er de anderledes end de fleste andre dyr, der om foråret synes at gå helt amok, når safter og drifter stiger op i dem. Sådan er hanknæleren ikke. Selv når kærligheden slår ned i ham som et lyn, kan det ikke ses. Han nøjes med at kigge sløvt på damerne. Man kunne næsten tro, han var død, når han ligger helt livløs med et udtryksløst blik i øjnene. Ikke er kødets lyster ham ligegyldige, men hvis han skal indlade sig på dem, må han gå diskret til værks, for ellers bliver han et af hunden på stedet. Hunden må med andre ord ikke ane, at han lister sig ind på hende. Derfor gennemgår alle hannerne i 14-årsalderen en uddannelse som privatdetektiv. Efter 2 år går de op til eksamen i skygning. En overordentlig vanskelig prøve. Eksaminanten skal snige sig så umærkeligt frem, at det tager 2 timer at tilbagelægge 30 cm. Opgaven består i at bestige damen, uden hun lægger mærke til det. Sensorerne sidder med tilbageholdt åndedræt. De anråber både Gud og Helligånden og lægger sig på knæ og slår korsets tegn. Det er derfor, de hedder knælere. Alt lykkes for vor ven. Der lyder klapsalver fra sensorerne, og hans mor siger med tårer i øjnene, at hvis ikke hun havde et faren ved juletid, ville han også have været stolt. Netop da slår damen til og hugger hovedet af vor ven. Ikke fordi hun er ond, men fordi knælerhanden er sådan indrettet, at den ikke kan udgyde sæd, mens den lever. Hvis damen skal have børn, bliver hun nødt til at hugge hovedet af sin bejler. Det lyder grumt, men det er der så meget, der er i naturens verden. Var lørdagen på TV2, men før vi slutter, lidt om søndagen. Vi er her igen fra klokken 9, først med reportageholdet, der ser på de bornholmske fiskeres problemer. Bornholm i krise. 9.30 doktoren med råd om sundhed og sygdom. Børnelykkehjulet klokken 10, og så for det mindste tegnefilm med Barbara 10.25 og Bubbers badekar 10.50. 11.30 nyhedsjournalen, der blandt andet er på casinobesøg. Og 11.55 ishockey fra turneringen i Brøndbyhallen, hvor det danske landshold tidligere har mødt Danmark Stars og Letland. 11.55 hedder modstanderen på isen Polen. Vi har nyheder kl. 14, og 14.10 anden del af ishockeykampen Danmark-Polen. Fra ishockey til italiensk fodbold 14.45, kampen Inter-Napoli. Nyheder igen kl. 17, og 17.10 Gøg og Gokke, der maler byen rød. Skakmat, spionserien 1735. Og 18.30 et gensyn med børnelykkehjulet. Efter 19-nyhederne og regionalprogrammerne 19.30 har vi kl. 20 sport i toeren. Med brydning, bordtennis, ishockey og international fodbold. Og så snakker vi sport med Jytte Hilden. 20.55 en film om det, instruktøren selv oplevede under 2. verdenskrig.
Mes enfants, je vous présente Jean Bonnet, votre nouveau camarade. På en katolsk kostskole bliver to drenge nære venner. Perquisition. Vous n'avez pas le droit d'entrer ici. Men vi er i 1944, og der er en ganske bestemt årsag til, at Jean er sendt væk. Tes parents sont à Marseille? Mon père est prisonnier. T'as peur? Tout le temps. Og med god grund. Efter en konflikt på skolen bliver både skolelederen og de tre, han holder skjult, stukket og hentet af Gestapo. Ce garçon n'est pas un français. Ce garçon est un juif. Louis Malles film er baseret på hans egne oplevelser. Han måtte se på, at en kammerat blev sendt til Auschwitz. Filmdramaet Vi ses igen, søndag 20.55 på TV2. Peter Olesen ser på byggeri, denne gang servicebyggeri, hvor han blandt andet går tæt på de offentlige toiletter med åbne øjne 22.40. 23.05 får de et gensyn med vores satireprogram fra i aften, mere sport om lidt. Og vi slutter søndagen med gys. Vi går bag kameraet på filmen Dracula. Det er 23.30 til ved midnat, hvor de får oversigten. På gensyn her på TV2 fra klokken 9. Tak for i aften.